Jeg har uddannet mig dykker, fordi at for 5 år siden fik jeg tilbud om at kunne uddanne mig som dykker i forsvar. Det, der driver mig som dykker, det er helt sikkert, at vi får rigtig mange gode oplevelser, både over og under vand. Vi er tit flere, der tager afsted på dykkerture rundt omkring. Når vi dykker rundt derude på vrag, så sker det jo, at vi finder mange spændende ting. Blandt andet har jeg dykket på noget, der hedder kanonvrag, der ligger ude for Flakfortet, hvor at der simpelthen ligger 13 store bronzekanoner. Man kunne godt ønske sig, at man kunne få sådan en kanon med hjem, men for at andre dykker også skal kunne få glæde af det, så er princippet, når vi dykker rundt, at vi lader genstandene ligge på bunden og nyder oplevelsen af at se den, hver gang vi kommer ud. Så generelt så tager vi ikke de der spændende ting med hjem. Det bedste ved at dykke, det er, at man får lov til at opleve ting, som andre ikke kan se. Min fremtidsdrøm er at komme sydpå og dykke på de store koralrev og i de blå farverne. Ja, det bliver så til en cykel og et brandvand. Det var endnu en tur i det dejlige vand. Jeg forestillede mig, at det var ligesom at være sydpå.